Og så til du. Ja. Fuck off. Bare vil se ramt ud med, okay? Bare roligt. Så grin, mand. Det er Peppe. Ja. Så sådan ødelægger vores islapkæde. Nej, hvor er det ærgerligt, mand. Fuck, mand. Dommeren er den bedste på banen, mand. Ja, okay, så nu skal vi lige slappe lidt af. Nej! Tag bolden fra. Hvor fanden er du ikke som brosser? Nå, jeg skal. Nej, mand! Okay, jeg presser, mand! Det her. Fuck, mand, der kunne gå 10 minutter, der har været for 3 skud, og den 10 minutter bare... Kan de score efter 2 minutter sidst? Nej! De er under pres. Nej, mand! Hvad sker der, mand? Jørgen hele tiden, mand! Jo. Yes. Fuck, nu er jeg taget bolden, mand! Nej, sådan der, nej. Kom ind, Jes. Carmini redder fantastisk. Fuck, han er så syg, mand. De har totalt syge mål, mand. Hvor irriterende, mand. Irriterende. Kom nu, Ninis. Nej. Ja, André, kom nu! Ja, mand! Hvor er det? Okay, jeg kan sige, du er for sent. Ja, godt mål, mand. Hvad du lige følger Zuma? Fuck den, mand. Små bøsser. Tag nu på, sådan der, Ninis. Ja. Måske. Ja! Yes, man! Wow! Yes, man! Så er det der, Okay, det vi godt se, det der. Ja, fjern det. Nå. What the... Cool. Ja, flyt. Hvor er det godt, det der, mand! Der var vi sin lille kort. Fuck det. Ninis ører, han laver. Kom nu. Op til angriber, mand. Ja, godt lavet, Ninis. Godt lavet, Ninis. Nej. Nu til ham, mand. Nej, og så kommer jeg til røven bag. Hvem er nummer 7? Hvor skal jeg vide det fra? Ja, det er dig, der kunne have lavet mærkeligt. Nej! Yes! Det er overlæggeren, mand! Kom nu, Baptiste der. Nej, kæmpe chance, mand. Kom nu, tag ham ud, det var over en dinjo, mand. Han var siden netter, mand. Hvorfor beder du aldrig mere sådan? Nej, det var lidt med vilje, fordi du mente mig om det. Kom nu. Nej. Og så... Ja, mand! Ja, mand! Nu giver du lampen skylden igen, så er det... Så kom til det, mand! Ja, mand! Nej! Er det gav mig en vigtig angreb, mand? Ja, det er han faktisk. Det er ham, der er så skarpt fedt. Kan du sammen og tage ham? Du skal match-of-dække ham din nød, mand. Yes, mand! Jeg kan ikke se! Okay, godt nok. Okay, hvad siger du? Hvad vil du sige? Erklæret tilfreds? Det er dig, så er det. Nej. Nej. Nå, okay, fint nok. Ja, mindre du har... Det var bedre indsats. Du snakker godt. Okay, fint nok. Cannavaro spiller helvedes til. Så tager han med selv derinde i stedet for Cannavaro. Så er det. Jeg har ikke med center. Hvorfor ikke? Hvor skal jeg vide her? Peppe derude, så slapper han bare af. Du har ikke udtaget ham. Nu skal vi se, om man kan komme forbi Sergio Ramos, mand. Det kan han kraftedeme af hook, mand. Mandsopdækning. Tæt markering. Markering. Zoner. Specifik. Så, mand. Nu får vi se, okay? Ja, okay. Nu får vi se. Ja, okay. Hvad vil du sige? Holdet på Kuba. Hold kæft, mand. Sådan noget med en sengpis, mand. Nå, Og jeg skal ikke blive der. Kraft. Så, mand. Bare lære. Ja. Nej, mand. Kom nu, stik en gang, mand. Få nu fat i den. Iniesta. Ja. Ja. Måske. Ja. I morgen. Ja, mand. Ikke offside, please. Ja, mand.
Tony, hvem scorer? Hvem scorer? Udfra! Pis! Hvem scorer så det? Jeg spiser lidt det der. Nå okay, kom over lige så. Nej, mand. Hold kæft, han er så bøssemål, mand. Kom nu bare 1 til mål, gutter, mand. 1 til mål, mand. Drengene, kom så, drengene! Drengen. Ja. 2 hollænder, mand. Nu kan han ikke så godt, når der er markering på mig. Godt, spil nu, Nils. Vi ved godt, du har syg teknik. Eller nej, kom nu, Sodilis. Spiller. Nej, mand. Kom nu. Det var godt, jeg sagde det, var så? Nej, hvorfor det? Han ved ikke, at drible er. Så bare til et trækrut, du er en idiot, mand. Hold kæft en bøsse, mand. Nej! Wow, den der lampe blinker hver gang man bevæger jer, mand. Kom nu, André. André, sikring! Nej, mand! Ja! Ja, mand! Yes, mand! Nej, din jo! Ja, det er flot, var ikke en skid, mand. Kom nu. Kom ind med den. Jeg synes ikke, han dækker ham så meget op her. Der gjorde han det. Nej. Tag nu sammen, mand! Hvorfor væk, mand? Væk med lortet! Mere op. Nu! Ja! Nej! Nej! Yes. Kom nu, mand! De er helt presset. Nej, det var en god lang aflevering, den der små fisser, mand. Nu snart begynder at spære. Pause. Bare tryk mellemrum. Fuck! Chance. Og jeg er nødt til at satse. Peppe, han har spillet godt, hva'? Hvorfor ser du ikke situationen, så hvis de kommer foran 4-2, så kan det være? Nej. Når jeg kommer foran 4-2, den kan jeg tælle om, jo. Ja, skal du ikke tage en anden ind? Nej, mand! Nej, ja! Nej! Ja, godt mål, var ikke skid, mand. Hvor er det vigtigt, det der, mand! Fuck, hvor er det irriterende, så skal jeg 2-0 på din hjemmebane. Ja, mand! Hvad styrer du, mand? Yes! Det må vi godt se, det der mål. Det der Jamen, det der lort. For så godt der, mand. Ja, hold da op. Han står i sej position med Rune Lysrød og gør det allerbedst til at være dårlig. Ja! Bare gav sygt mål. Ja, bare vent og se, om du vinder, okay? Hvad står der? Okay. 4-3, mand! Hvorfor står den ikke 3-3? Fordi jeg scorede før. Ja, det er rent nok. Rubinho. Nej! Det skulle da være et hat-trick. For helvede, mand. Det skulle have Rune Lysrød, vi snakker. Nej! Yes, mand! Boom! Det står! Og 4-4, det er også okay. Ja, men hvad? Jeg går ikke efter 4-4. Jeg er også med her. Fuck, jeg smider. 4-4. Så er det en kamp, mand. Det er totalt syge, vores kampe. Nej! Ja, kontra. Nej! Kom nu! Hvem brændte så? Nej! Det var... Hvem er det, der er rundt, han kan gøre? Nielsen, hvad med udskiftninger? Altså, hvis du kan få musen for sådan. Yes! Jeg overlevede. Nej, Ninis. Nej, Ninis! Jeg tror... Hov. Diego, han har da også spillet fantastisk, hva'? Hov. Jeg kan ikke skifte ham ud, jo. Med nogen. Ja. Nej, ikke med nogen ordentlige. Jo. Ikke med nogen ordentlige. Jo. Hvem? Ja. Jeg køber en... Jeg køber ham, der kom på... ham, der blev kåret til... Spaniens bedste spiller. Nej! Det var 100! Kom nu! Godt nok. Messi er dårlig. Ja! Han dribler der så. Nej! Jeg går sejt, man, din små gæster. Ja, bad, mand! Fuck, man. Kom frem med den. Nej! Ja, mand! Ja, mand! Fuld angreb, eller hvad? Ja, selv ud tilbage. tilbage. Fucking ned, mand. Afgang, tysk trækker fucker mokker lort, mand. Pis for heldig igen, mand. Sej, dit svin, mand. Du er så grim. Kisse Henrik. Hey, jeg skal... Taktik. Ej, det er for sent nu, så. Nej, ja. Nå, okay. Fint nok. Så okay. Nej, endnu mere. Hold kæft, Casillas, mand. Er du fed eller sådan noget? De er ret skadet. Det er jo perfekt, mand. Hvad fanden skal jeg bruge de ret til? Så ind med Taré. Kom så, mand. Gør det slemme mod dine gamle holdkammerater, som man plejer at sige. Nej, pis, mand.
5-4, mand. Hold kæft, hvor løgn er så. Ja, mand! Så vinder jeg sgu igen, mand! Så sympatiserer, fordi vi var kraftigt bedre, mand. Hvad vil du sige? Hvad laver du? Kan du stoppe? Hold kæft, mand. Det der, det er noget lort, der.